Jeg blev lidt glad, da jeg opdagede, at man kunne købe sådan hele ruller her med maskesnor. Og jeg mener, det er sådan omkring 50 meter eller sådan noget der, at der er på de her ruller her. Og jeg er jo blevet stor fan af maskesnor. Og noget af det, som jeg synes er rigtig fedt, det er for eksempel her, hvor jeg har strikket noget af ryggen. Og nu skal maskerne, de skal i hvil, inden at, eller imens jeg strikker resten. Men jeg vil jo gerne strikke videre på min pinde her. Og i gamle dage, der skruede jeg bare pinden af wiren, og så lod jeg wiren hænge. Men, og så prøv at se her, så har jeg fået det her maskesnor her. Det passer ikke til den her pinde. Hvad så? Hvad så? Nu skal jeg vise dig, hvad så. Fordi det jo lige netop er sådan en udskiftelig strikkepind her, så skifter jeg jo bare til en mindre. Men hvad nu, hvis det var en stor, lang, rund, fast strikkepind? Jamen så ville jeg jo bare lige sætte den over på en lille strikkepind, inden jeg førte dem herover på min maskesnor. Der ville jeg måske ikke bruge maskesnor, så ville jeg bare lade dem hænge på strikkepinden måske. Altså på den lille strikkepind. Men her, jeg sætter godt på her. Og jeg har jo bare klippet af sådan cirka, hvad jeg skal bruge. Og når den er sat på, så kan jeg forsigtigt køre mine masker ned. Og når jeg siger forsigtigt, så er det bare fordi, at jeg en enkelt gang har været ude for, at den her maskesnor her, den er hoppet af, fordi jeg lige har, at garnet ligesom er kommet i spænd mellem selve wiren, eller snoren her, og pinden, fordi der er jo selvfølgelig sådan et lille hak, der hvor det bliver ført over. Og fordi jeg strikker patent lige nu her, så gider jeg jo ikke lige at have, at det løber nogen steder. Sådan der. Så er den kommet herover, så kan jeg tage den af igen. Og brede den ud. Jeg kan enten slå knude på min maskesnor, eller bare lade den hænge alt efter, hvad jeg ligesom synes, at jeg godt kan lide kællingknude her og stramme lidt til. Sådan der. Så er der ikke noget her, der ryger nogen vegne, og jeg er klar til at strikke masker op her på min vest, og strikke videre, mens maskerne er i snor. Jeg vil lige vise dig et andet projekt, hvor jeg også har brugt maskesnoren til noget, og der er det endnu mere genialt. Hvis ikke bare det her det er genialt, så er det næste, det er endnu mere genialt. Til den næste del her, der er det lidt håndholdt herhjemme på stuegulvet. Men jeg er ved at strikke sådan et sjal her, sådan et halvt pigesjal. Og jeg har lige nu her omkring 600 masker på pindene. Og jeg kan slet ikke på min pinde vurdere, hvor stort det er. Derfor så har jeg jo sat en maskesnor i, trukket pinden af. Og så har jeg lige ved at spænde det op, så jeg kan måle nogenlunde, hvor stort det er. Jeg kan allerede nu vurdere, at det ikke er stort nok. Så tilbage på pindene og strik lidt mere. Hvad er dine erfaringer med de her maskesnore her, og hvad gør du, når du gerne vil måle dit strikketøj? Jeg synes jo, maskesnoren er rigtig genial. Den er genial både, når man skal have masker i hvil, når man lige skal prøve noget på, eller som her med mit sjal, hvor jeg lige skulle måle, om det var stort nok, eller om det skulle have nogle flere omgang eller pinde, inden at jeg var klar. Jeg vil sige tusind tak til Birgitte, fordi hun har sendt mig et par ruller. Så jeg har meter nok til de næste mange strikkeår. Det sætter jeg stor pris på. Og hvad jeg sætter endnu større pris på, det er jo, at de faktisk er med glimmer. Fordi jeg har jo lidt af en glimmergås. Det er jo ikke kun Birgitte, der sælger, hvad hedder det, maskesnore. Det er der masser af andre, der gør. Og maskesnore findes i alle mulige størrelser og længder. Man kan købe en meter bare, eller man kan købe en rulle som her. Det bestemmer man helt selv. Men hvis du skulle have lyst til at støtte det her arbejde, som jeg laver med de her gratis video her på YouTube, så har jeg lavet et link, der er her under videoen, som der er et reklamelink direkte til Birgitte, der har NetWeDo. Og hvis du køber via det link, så støtter du mit arbejde her på, hvad hedder det, på YouTube med 10% af salget. Og for det der siger jeg, tusind tak. Og glem nu ikke, at det er lige nu, der er åben for salg af pladser til min online, til mit online kursus, online vinterstrikkeskole, hvor vi strikker jacquard. Og jacquard-strik, det er jo det her tofarvede mønsterstrik. Og ja, det er jo vildt genialt. Du kan bare gå et par videoer tilbage her, så fortæller jeg en masse om det her på YouTube. Og jeg lukker for salg af pladser 7. november 2020. Og ja, så kommer man med.